Ja, jeg vil sådan set bare gå til problemformuleringen. Den lyder: hvilken politisk udvikling har SF og Socialdemokraterne gået igennem under SFR-regeringssamarbejdet, og hvad har det haft af betydning? Min redegørende problemstilling lyder: hvad er S og SF's grundideologier? Min analyseren lyder: har S og SF brugt deres ideologiske principper? Og min diskuterende lyder: hvilke fordele og ulemper er der ved, at SF og S har ændret ståsted? Jeg vil starte ud med en redegørende problemstilling. Både Socialdemokraterne og SF er socialistiske partier, og de fører i princippet en socialistisk politik. Der er dog nogle af partiernes politikker, der er karakteriseret ved den liberalistiske ideologi, men det vil jeg komme ind på senere. Helt generelt så har SF og Socialdemokraterne en del principper til fælles, i og med at de er samme ideologi. En række af dem, de omhandler de kameler, som partierne har slugt under deres regeringstid. Og blandt de her fælles principper indgår velfærdsstaten, hvor høj selskabsskat indgår, et trygt dagpengesystem, en stærk offentlig sektor, hvor offentligt ejede selskaber indgår, et grønt Danmark, så går de ind for gennemsigtighed i samfundet og ligestilling, og så også et sikret frihed. Derudover der fremlægges der i bilag 2 en række socialistiske principper, valgforslag og politiske reformer. Den klassiske socialdemokratisme, de vægtede, som der er sagt i citatet, velfærdsstaten bliver det store ideologiske projekt. Det arbejdende folk skal løftes op både kulturelt, økonomisk og politisk. En politisk styring af økonomien bidrog til at sikre fuld beskæftigelse, og den fremgang, der sammen med progressiv beskatning var nødvendig for at finansiere velfærdsprojektet. Så velfærdsstaten bliver altså vægtet højt, hvilket medfører politisk styring af økonomien og en progressiv beskatning. I Socialdemokraternes og Socialistisk Folkepartis valgprogram fra 2005 indebar det, at sammen foreslog de millionærbeskatning, trængselsring om København og en trepartsaftale, der indebar 12 minutter dagligt merarbejde for danskerne. Så det er sådan set en del af det, Socialdemokraterne og SF går ind for. SFR-regeringen har ført en politik, som ikke har stemt overens med Socialdemokraternes og SF's egentlige socialistiske ideologi. I bilag 3, der understreges det, at hovedforklaringen på, at det er gået så galt for SF, er, at regeringen har ført en helt anden politik, end den befolkning og vælgerne havde forventet, de ville føre. Der er altså sket et brud med interessefaktoren. I bilag 3 fremstår de kameler, som SF har slugt for mange af. Der indgår, at de droppede betalingsringen, de sænkede selskabsskatten helt præcist fra 25% til 22%. De halverede dagpengeperioden. De vedtog offentlighedsloven, som i bund og grund formindskede gennemsigtigheden i samfundet. De opgjorde barsel til mænd, tillod købesex og solgte dong til Goldman Sachs. Og disse såkaldte kameler er altså alle sammen brud med SF's principper, eller de udspil, SF kom med i samarbejde med Socialdemokraterne inden valget i 2011. For eksempel var dropningen af betalingsringen et brud med det valgforslag, de var kommet med, samt deres princip om grønt forbrug. Derudover var sænkningen af selskabsskatten et klart modspil af lige fordeling af goderne,
og salg af DONG var mod princippet om offentligt ejede selskaber. Man kan altså her tale om den parlamentariske faktor, ved at SF og Socialdemokraterne ligesom til gode så radikale Venstres ønsker om politik for at opnå et flertal i parlamentet. I bilag 5 understreger Helle Thorning dog flere socialdemokratiske politikker, som SSFR-regeringen har ført, fremstår her i citatet. Når man bekæmper social dumpning, fokuserer på ældrecheck og optaget sundhed og psykiatrien, har afskaffet fattigdomsydelserne og i nogle år har haft den højeste investeringsniveau i den offentlige sektor i 30 år, så er det da socialdemokratisk politik, så det basker. Så Helle Thorning er altså ikke helt enig i kritikken. Derudover tilføjer Maja Panduro, som er politisk ordfører for Socialdemokraterne, at de har skabt flere arbejdspladser. Yes. I bilag 4, der fremlægges vælgeres grunde til at stemme på Socialdemokraterne frem for SF, hvoraf de gennemgående grunde er, at SF har ikke fået den nødvendige gennemslagskraft. Jeg stoler ikke på den nuværende partiformands evner til at lede partiet. Jeg føler, at partiet har ændret sig i en retning, jeg ikke er så enig i. De her grunde giver altså tegn på en svag personfaktor og en svag interessefaktor. Socialdemokraterne og SF har i bund og grund været masse partier med en ideologisk identitet, og Socialdemokraterne repræsenterede den arbejdende socialgruppe. Men i og med, at klassestrukturen har ændret sig, så er partiernes ideologiske adfærd blevet mindre væsentlig. Og man kan så i dag tale om, at Socialdemokraterne og SF er blevet catch-all-partier. Det understreges også af, hvordan liberalismen også karakteriserer de to partier, hvilket vi ser ved den lave beskatning af erhvervsselskaber. At SF og Socialdemokraterne er blevet catch-all-partier, og at de fører politikker, der går ind imod deres ideologiske principper, fører til, at de mister kernevælgere, som stemmer på partiet af det ideologiske adfærd. Til gengæld kan man påstå, at de derimod tiltrækker flere marginalvælgere til sig. Både ved, at de ligesom har andre ideologiske adfærd, og at de har fokus på mærkesager. Vælgeradfærden er derfor så også ændret. Den er gået fra class voting til issue voting, og samtidig vil man ifølge enkeltretsteori kunne sige, at Socialdemokraterne og SF er gået fra at være materialistiske med fokus på ideologi til at være postmaterialistiske med fokus på issues og også i højere grad værdipolitik. Ud fra meningsmåling i bilag 1, der viser tallene, at både Socialdemokraterne og SF har mistet vælgere siden folketingsvalget i 2011. Socialdemokraternes stemmer er faldet med 9,1% fra 24,8% i 2011 til 15,6% i 2014. Socialistisk Folkeparti stemmer er faldet med 4,2% fra 9,2% i 2011 til 5% i 2014. Det her vælgerfrafald kan skyldes, at både SF og Socialdemokraterne har brugt kontinuitetsfaktoren i og med, at de ikke har udført, hvad de havde foreslået. Og de har også brugt interessefaktoren i og med, at partierne ikke har ført en politik i overensstemmelse med deres ideologier.